Sofus og Albert keder sig. Og de er sultne. De har spist alle deres snacks. Albert får en idé. En god idé. Lad os gøre det. Lad os fange vores egen mad. Ligesom far. Det er han god til. Kom, Albert. Lad os fange et dyr. Et stort dyr. Sofus og Albert går ud i skoven. Ingen dyr må slippe forbi os. Vi må være snu. De sætter en fælde. Det er et perfekt sted. Så er der snart mad. Nu skal vi bare vente. Og være helt stille. Men tiden går. Fælden er tom. Sofus og Albert er ved at dø af sult. Hov, hvad er nu det? Et stort fodspor? Lad os følge det. Det må være et stort dyr. Med meget kød på. Ah! Sofus og Albert må løbe. En stor fugl er efter dem. Øv. Vi har ikke fanget noget. Vi er sultne. Men hvad er det? Noget piper i skoven. Det må være vores fælde. Vi har fanget et egern. Albert savler. Mums. Men vi kan ikke spise det egern. Se, hvor sødt det er. Det kan vi ikke. Sofus og Albert går hjem til deres hus. Egern er også med. De er stadig sultne. Sofus og Albert er trætte og meget sultne. Det har været en hård dag. Der dufter af noget. Hvad er det? Det dufter lækkert. Mor har bagt tærte. De kunne godt spise noget tærte. Lad os gå ned til huset. Sofus, Albert og Ian snupper tærten. Uden at mor ser det. Løb! De spiser tærten i deres hus. Der er tærte ud over det hele. Det er den bedste tærte, de har smagt. Det var lækkert. Nu er de trætte. Sofus, Albert og Ian vil sove. Men nu lyder nogle tunge trin. Mor stikker hovedet ind. Hun er sur. Sofus, Albert og Ian står i køkkenet. De skal lave en ny tærte til mor.